Ja, god dag, dag alle sammen. Har I det rigtig dejligt? Det har jeg nemlig i hvert fald. Jeg har lige fået downloadet Minecraft forfra. Undskyld, jeg lige pustede lidt ind i mikrofonen. Så skal vi ikke bare gå i gang med at lave en ny Let's Play? Hey. Lige to sekunder, jeg skal lige sidde om på stolen. Åh, jeg er lortestol. Yes, hvad skal den hedde? Undskyld. Det er bare lidt svært. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg kan sætte mikrofonen rigtigt. Let's play. Yes, ja tak. Game mode survival, ja. Yeah. Jeg er ikke vant til det nye Minecraft, det ser så klamt ud. Det får whole super flat. Hvad fanden er det for pis? Nej. Gå væk. Large biomes. Hvad er det der biomes? Skider lige skriv det ind i kommentaren, for det ved jeg sgu ikke. Bonus chest, nej, det gider vigtigt at få nye begynder at lave cheats. Ja! Yeah. Næ. Yeah. Generate, ja, det vil vi gerne have. Prøv igen. Let's play. Ja, det var sådan der, det var. Ej, hold kæft, mand. Hånd der. Her er alting perfekt. Yes. Done. Create new world. Jeg stopper den her optagelse og smadrer den fuldstændig og begynder forfra, hvis jeg er sporene i en jungle eller i skoven, eller nej, i sne. Jeg vil helst gerne sporene i græs, hvis det kan lade sig gøre. Det er ikke muligt, at jeg spawner i græs, det kan jeg godt, eller i sne, det kan jeg godt fortælle jer. Prøver vi igen. Det er ikke muligt at spawne i sne. Undskyld, der er så meget lag, det er jeg meget ked af. Eller I kan ikke se det lag endnu, tror jeg ikke. Men jeg kan se det, fordi FPS'en... Yes! For FPS'en, den er rimelig lav. Fuck, det der, det kunne jeg ikke lige, så var der sådan en edderkop lyd med det samme, mand. Sound... Så kan vi lige video settings her. Ja, det var også bedre der. Short, sådan der. Så kom FPS'en op. Ja, tak. Lag. Sorry. Jeg vil prøve at sætte 3D til, men det kunne jeg så ikke. Det er fantastisk dejligt det her. Der er for, så skal vi ikke bare lige få nakket dem, så vi kan få lavet en seng. Dø for helvede. Hvorfor kan jeg høre den edderkop hele tiden? Sådan, hvad er irriterende? Dø. Tak. Nå, men de angriber jo ikke om natten, så det er fint. Nej, om dagen mener jeg. Om dagen mente jeg. Dø dem for. Åh, lag spike, hvad sker der? Min FPS er noget lav, det beklager jeg. Så laver vi lige en hvor fanden er den henne? Fuck den tæt på nu. Ej, det var da creepy. Går du bare væk, mand. Okay. Så graver vi. Vi skal have et godt sted.
her. Møj! Vi ranker slet ikke sjovt. Bam, det var sjovere. Ja tak. Hakke, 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 dagen lang. Det var måske ikke sådan kløjt det der. Jeg skal have en masse sten, jeg skal gerne have en ovn. Jeg må undskylde, hvis det lige bliver lidt mørkt. Jeg har ikke sådan rigtig styr på, hvor mørkt det skal være, før det er mørkt på optagelsen. Der skal ikke så meget til, men jeg er ikke sikker. Så jeg må altså lige bare over med mig, hvis det lige bliver lidt mørkt. Men jeg skal altså bruge det her sten, og det ved I også godt, når I selv starter en Minecraft-verden. For jeg skal bare have en lille starterhytte, før der bliver nat. Fordi at hvis jeg set mig og Rasmus' Let's Play, Rasmus' som min, ja, sådan hedder det, så ved I, at de der monster, dem er jeg altså ikke så god til, så men var der ikke også kor herhenne? Jeg ved godt, at siger kor, det lyder bare sjovere og sejere, end at sige køer. Skal vi lade have svampestuning? Nej, det gider jeg sgu ikke der. Hvor er den edderkop? Den provokerer mig. Der var der ingen køer. Øv. Det var den nederen. Nå. Så må vi jo overleve uden. Undskyld, men jeg kan bare ikke lide at lade den her være herovre. Det er simpelthen det mest tiltrækkende i Minecraft. Det er virkelig bare sådan en sapling der. Den er så tiltrækkende. Det er fantastisk. Ser jeg rigtig frem til at få mit lille begynderhus. Jamen er det nogle edderkopper der vil slås mod hinanden, mand? Lyder det helt ekstremt. Jeg ved ikke om I kan høre det, fordi jeg sidder med headset på. Jeg tror altså lige jeg... Det er det, ja, det er skygge. Gør. Jeg er lige til at sige, hov, hey, hvad fanden sker jeg? Lige til at starte med, så bliver det altså bare lige almindeligt træ. Jeg ved godt, at det lys, det er meget pænere. Men jeg skal altså lige have et begynderhus. Det er et must at most. Jamen, de er så meget ved at smadre hinanden. Det var faktisk dejligt, fordi så behøver vi ikke smadre dem. Haha. Ej, så er der musik, mand. Gå væk. Nej, så ikke mere træ. Så skal jeg bare hugge noget mere. Det er også sindssygt, der står sådan træ lige ved sådan her. Åh, jeg skal snart lave mig en axe. Det var da helt ufatteligt. Snart så slukker jeg for lyden. Jeg kan simpelthen ikke klare de her edderkopper. For helvede, så gør jeg noget på crafting table. Fandme dum. Okay, så snart jeg lige har bygget tag her på, så laver jeg mig et svær, så går jeg over og ser, hvad fanden det er for noget. De der kommer der. For jeg så, hvis der var en mine herover. Det må være der, det foregår, tænker jeg.
så er vi tvær. For de var da irriterende. Sabling. Undskyld for lagspike. Jeg tror, det er den herovre. Nu kommer det længere væk. Og det gør du også. Du kommer også længere væk. Ja, den kom helt ned til helvede. Der er noget her, jeg ved det. Der var en creeper. Kom herud i dagslyset, du, hvor de andre kan se, hvor grim du er. Det kan den ikke finde ud af, haha. Men det var godt, der var en nede, så fandt vi lige ud af det. Er der sådan nogle andre herovre? Jeg tror sgu ikke det. Nej, der er ingenting. Ikke en skid. Jeg dør snart af madmangel. Det er ikke godt. Hvor er det? De er lærer i nærheden af mig, jeg kan høre det. Måske skulle jeg lave mig en seng. Så mangler jeg lige noget træ. Det var satans også. Nu bliver jeg længere væk, hvis I kan høre det. Der er ikke noget mere irriterende end bare at stå og træ. Hvis ikke man har nogle ordentlige tools til det. Nogle ordentlige tools, der mangler vel, der behøves bare en. Hvad laver jeg den der for? Yes. Hvor er I henne? Nede i jorden. Er der en mine her et sted? Fuck! Der var en spawner! Shit! Fuck. Ej, det kan jeg bare ikke nu. Fuck, man. Satan. Det var kraftet med en dungeon, de der. De går kravle, kan de ikke? Jo, det kunne de. Pis. Det er spiders. Træls. Jeg skal have nogle flere æble, så jeg kan få fuld liv, så jeg kan komme derned og smadre dem. For jeg er bange for, at jeg dør sådan her. Jeg lukker sådan der til, fordi jeg er sgu bange for, at de kommer op. Æbler. Ja, så skulle jeg måske ikke gå. Eller så skulle jeg måske ikke løbe, mener jeg. Æbler. Kan jeg ikke få... Er der ikke et eller andet her? Wow. Er der ikke et eller andet her, jeg kan få mad af? Det begynder snart at blive nat. Det er bare løgn. Hvad er det der for noget, der er skål der, mand? Ej, jeg tør altså ikke være her, når det bliver nat. Det kan jeg ikke. Så går jeg ind, og så sover jeg, og så klarer jeg det her. Der kan jeg jo selvfølgelig ikke sove, når den dungeon lige der. Lord. Yes. Der var noget lava lige der, det lyder altså ikke godt. Det var vist en ret dårlig verden, det her. Fuck. Mad. Zombie, ham kan vi ikke bruge til noget. Gud, han nakker nogle dyr. Rotten flesh. Ja, det dropper han ikke engang, fuck ham.
Hvad sker der, mand? Så kravede jeg lige ned i en dungeon. Dungeon. Oh my god. Edderkopper, det er bare det værste. Så kan jeg bedre forstå, hvorfor jeg hører sådan en masse edderkopper. Hvad fanden er det for nogle nye genererede verdener, det her? Det ligner sgu da pis. Jeg kan godt huske, hvor jeg kom fra, ikke også? Ja, det er bare direkte tilbage. Næsten. Lagspike, undskyld, sorry. Det er ikke mig, der er lagspike, og det er min computer. Nogle dyr. Satans også. Jeg tør nærmest ikke at gå andre veje end lige frem. For jeg er bange for, at jeg ikke kan finde tilbage igen. Åh, undskyld for det læk. Ja, der går jeg i hvert fald ikke ned. Drop it. Nej, der skal ikke ned. Nej, gå ikke. Æbler! Jo, så kun et æble, mand. Dyr, please. Kom lige med et dyr, ikke? En ko. To køer. Kom lige med noget. Giv mig et eller andet. Ej, kom nu. Hvad er det for nogle grimme, nye genererede verdener, mand? Det er jo pisse åndssvagt, det der. Jeg kan også bare gå i Jeg er kun i level 1, så jeg ved bare, hvad jeg kan gøre. Hvorfor gør jeg det så ikke til at starte med? Og I ved jo sikkert også godt, hvad det er, jeg kom lige i tanke om nu. Derfor går jeg tilbage. Hold kæft, hvor er jeg dum. Jeg er sikkert langt tilbage. Så kan vi godt lige bruge det sidste her. Altså det sidste af vores energi, ikke? Den er lige i nærheden af, hvor jeg spawner. Det var da alligevel nederen. Godt, så er det været så fint. Nå, jeg er ikke engang fuld liv. Nå, men så er det fint, ja. Jamen, hvordan har jeg den der ufattelige evne til hver gang bare lige at ramme et halvt hjerte ved siden af? Altså et halvt enkelt liv. Hvordan kan det være, at jeg har den evne til at ramme så lidt ved siden af hver eneste gang? Nå, men nu er det i hvert fald fint. Haha. Hvor fanden spawner jeg nu? Your homebed was missing, og ja, det er fint nu. Der. Og hvem
Hvem er der ringer? Der er en telefon, der ringer derude. Ups. Lol. Ups, det var sådan set mig, der skulle tage telefonen. Fail. Jeg er alene hjemme lige nu, på mig, der skulle tage telefonen. Nå. Hvis den person, der ringer på det tidspunkt, siger med lige nu, så må den person sgu meget undskylde. Det er en fastnet, der ringer, fordi at... Ja, fordi det var en fastnet, der ringer, ikke? Så... What? Nej, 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 nu går du væk. Du går væk. Gå væk. Gå væk, gå væk, gå væk. Hvordan er fanden så meget sådan en her? Dø, tak. Ah, så fik vi da også gode ting her. Hvad fanden er det? Name tag, awesome. Jamen, jeg er ikke vant til den nye opdatering her, så det... Nå, men så har vi sgu også noget at lave mad af. Det var da fedt. Det var fedt, det her. Yes. Chestene kan vi lige så også godt tage med, for vi kan faktisk bare tage hele lortet med, fordi at jeg har brug for det hele. Ej, chest, de er grimme i den nye opdatering her. Lad os se sådan der. Fuck, det er så grimt ud. Skulle jeg bygge mit hjem hernede måske? Skal jeg fandme på toilettet, og jeg har ikke sat timer til. Og så kommer min pickaxe i stykker. Ja, fedt. Så må jeg bare lave en ny. Hey, ved I hvad? Jeg stopper simpelthen optagelsen nu, så går jeg på toilettet, og så kigger jeg lige, hvor langt den er kommet her. Og så fortsætter jeg videre med episode 1, hvis den er under... Hvis den er under 15... Nej, hvis den er under 17 minutter, okay? Så måske kommer jeg tilbage lige om lidt, og måske er det her inde på episode 1 af min Let's Play, så vi ses.